Livs. Jeg kommer lige til dig. Jeg har så mange livs, det er jo løgn, altså. Jeg har også kun brugt 15 shears på dem. 15 shears, det er helt... Nej, 3 shears. Psycho Brian. Død! Her er der masser af jord. Skal lige have noget healing. Take it. Noget? Og jeg har 23 æbler. Okay, så skal du se mig spise æbler foran dit ansigt? Ej, jeg går lige over og laver noget andet i mit ansigt. Jeg dræber altså et får. At jeg tør. Ej, for helvede. Ej. Jeg sagde til en mand, jeg er blevet mistet videre. Du dræbte et får. Det her gider vi altså ikke lave voldgrav rundt om. Look, Simon. I got something to do. Det gider vi ikke, okay? Nej, det gider vi ikke. Det bliver simpelthen for stort. Hæ? Yeah. Den her texture pack er nice. Den her edder mig også. Au, åh nej, jeg tror jeg løb. Mmm, jeg får helt ikke med. Jeg bare... Føde, hvad jeg kalder det. Du bliver helt fyt. Nej, du bliver... Jeg bliver fyt chokolade. Du får proppet lort i munden af kæresten. Sådan. Nej, ikke lort. Det lyder også bare virkelig varmt, det der gamer. Hvad? Jeg kunne ikke huske, hvad det hedder. Putte lort i munden af kæresten. Hvad hedder du var føde i munden af kæresten? Ben & Jerry's. Det er Ben & Jerry's i munden. Det kunne også være ret fejl. Det er nej, vi er ikke på serveren. Nej, vi er ikke på serveren. Det er heller ikke derfor, jeg hele tiden kigger efter skid 222. Hvad laver skid? 2. Han er online. For satan, min fætte er online. Ja. Den frække lille satan der biffer alting. Ja, den... Ja, han kommer sgu i morgen her hjem. Så kan vi optage, hvem skid er her. Ja, optage 24 timer i døgn. Ja, 35 timer. Ligesom Sydney Kate Project, han vil han laver 24 timers. 24 timer hver dag. 7 dage om ugen. Eller en helt uge, hvor han bare kører 24-7 gaming. Hvordan fanden kan han holde til det? Det ved jeg ikke. Kaffe? Ja, der skal have meget kaffe og Red Bull, mand. Skid left the game. Game i 47 timer? Ah, hvorfor dog det skal? Han har været i gang i 46 timer nu. Oh my god, han er ikke smadret? Han sidder bare og synger og alt muligt. Han må eddermand være træt i halsen. Jamen, han har nogle pauser på sådan en time eller sådan noget, så det er det, han sover, så spiller han videre. Fordi når jeg optager i så lang tid ad gangen, så får jeg pisse rundt i halsen. Fordi jeg får ondt af snak. Du kan ikke lide din egen stemme. Jo, jeg kan godt lide min stemme, men det er bare hårdt at snakke så længe. Der var jo lige et stykke træ der. Kæft dig til, jeg griner nu den texture pack her. Den her, den er bare nice. Den er mega nice. Den her er virkelig også bare brugt af millioner af forskellige players. Jeg tror ikke, den her den er så kendt. Ja, det er en af de kendteste Minecraft texture packs. Den er også brugt i rigtig mange adventure maps. Sick. Er det den der Jogcast bruger? I nogle af deres adventure maps, ja. Men de bruger jo ikke den samme. Nej, den har de selv fået lavet. Har de selv fået lavet den? Ja. Oh my god. De er også bare så store for... populære. Hva? Det er glas. Jamen det er fordi nu er jeg jo inde i en anden, jeg har brugt en anden texture pack, nu skal det, så nu ser alting anderledes ud. Nu ser træ sådan her ud. Glas, det ser sådan ud. Og tre, der ikke er lavet om til planen. Ringer det på døren, 2 sekunder. Ja. Sådan. Så er jeg tilbage. Så gamer man sanden tilbage igen. Tilbage, Kurt. Okay, skal vi lige se, hvor langt, hvor stort det her område det bliver. 7 og 13 eksplosioner. Det er meget stort. Det er en god iskat. Nu er grund til at sidde på isen, hvor det er, for hvis du ikke gør det, smelter isen frem. Nå. Smelter den fremme? Ja. Gamer, du skulle bare se, hvor kunstigt det her det er udført. Eller kunst. Nej, det er sgu ikke kunst. Kunstnerisk. Nostalgisk, spedalsk, ej.
Nu kommer alle mine blok tilbage. What? Ja, kommer dine blok også tilbage? Tilbage? Ja. Hvad mener du? Dem jeg ødelægger, de bliver svinder, ikke? Nej, det gør mine sgu heller ikke. Åh oh, nej. Hvad betyder det? Git. Ikke server crash. Jo. Nej. Nej. Jo. Nej, jeg er ikke rød nu. Nej, nej! Jeg kommer tilbage om lidt. Okay, men der er ikke sket noget, vel? Nej. Alt det, jeg lige har bygget, det har jeg stadig. Nej, ikke noget, ikke noget. Server crashed lige, men der skete ikke noget. Heldigvis. Er det et plugin, du har lavet, eller hvad? Det ved jeg ikke. Det var sgu da dejligt. Normalt, jeg når nogle gange, jeg ved ikke, nogle gange, vi forstår ikke helt, nogle gange så crasher serveren. Og vi aner ikke hvorfor, men den smider, hvor var det ikke? Den glemmer åbenbart ikke, det vi har lavet. Det er ikke så nemt, der er ikke så højt til loftet. Nej, min keyboard fucker helt op lige nu. Nå, det er fordi min modtager slår det. Okay, sådan. Det her, det er et OP-hus. Det er kun de pro, der bor med. Pro stack houses. Så vent om 3 dage, så kommer der sådan fedt. Så står der bare sådan monster fedt hus. Vi er færdige med alle de optagelser, vi skal lave. Men så kommer der også lige den stil, jeg skal lave til. Vi bliver aldrig færdige med optag. Det her, den her sæson oh. med vare til afsnit 6000. Ej, nej. Vi laver anden sæson, når vi kommer op på nummer 100. Okay. Hvor er du henne, gamer? Jeg er stadig nede flad ud. Do you need assistance? Hvad? Mener du assistance? Ja, det kunne jeg godt bruge. Hvad skal jeg gøre? Du skal flade ud. Det skal bare barbere alt det her væk, eller hvad? Du skal bare barbere alt det der væk. Her? Nej, det skal være lige så højt som det oppe ved vores hus. Okay. Det skal være højere, ikke lavere. Nå, så skal vi hen og finde et sted, hvor vi kan nakke jord fra. Skal vi lave en jordmine? Ja, har vi rigeligt med jord. Jeg synes, jeg havde så utrolig meget jord. Jeg har vist en del jord. Jeg laver lige en jordmine herovre. Værsgo. Der ligger 3 stæks jord der. Jamen, så lad os da gå i gang med fadet. Det tror vi går i hver sin ende. Det tror jeg også. Skal vi lige fælde træerne? Ja, lad os lige fælde alle træerne først. Det er så godt. Det er det, jeg kalder tree filler. Pro. Hold kæft, god. Åh, oh, nej, zombie. Åh, oh, så bliver jeg bare happy slappet. Der er 2, der kommer. Og det er dejligt at få dobbelt 3. Jeg får det nærmest hele tiden. Fy mig, hvor højt er du i woodcutting skills? Det får jeg at vide, når jeg stiger nu. 60. Så burde jeg også få dobbelt 3. Jeg får kun 1 stykke. Au. Hvad på creeperen? Skal jeg ikke lige lave den? Jeg laver den i en takning af det. Hvor fint. Hvad skal det betyde? Nej, for helvede, slet ikke altså, gamer. Hvad siger du? Æble! Nej, 35. Ah. Jeg stoler på, at du dækker min ryg. Prøver. Det er jo kraftigt meget angrebet, der er for nu. Jeg har ikke noget at bygge noget, jeg vil bare angribe hele tiden. Du har da rigeligt med jord at bygge. Jamen, jeg vil ikke nå det, jeg vil angribe. Skal jeg bare plane det helt ud, eller må der godt være luft nedunder? Der skal være det skal planes helt ud, ellers spawner der mobs der nu. Det skal helst planes helt ud, vil jeg lukke godt sige. Åh, for shit! Åh, oh, shit, hvor kommer de fra? Jeg har dem alle 3. Skelet fight!
Enderman. Nå er han til nice med den der texture pack på. Ja, han kommer også der. Du bliver gangrapet af spøg eller skitter. Jeg tror ikke. Åh, endermanden er gået i psyko. Ja. Hvordan? Det er endermand. Au. Åh ja. Endermand fight. Nå, han blev skudt af et skelet. Gjorde han? Hvad er det, du laver med det der træ der? Det er der skal være, det er sådan en hæk hele vejen rundt om, fordi det er pænt. Få. Åh ja, der er mange creepers. Jeg tror mig ikke om den der væge sidste nød, der er udenfor. Au. Au. Åh oh, shit. Der er mange mobs nu. Der kommer rigtig mange nu. Men jeg tror vi spiller på hardcore. Judge. They stand no chance. Jeg blokerer den bare. Oh yeah. Og har du lavet endnu et af de der latterlige tårne? Kan det latterligt? Ja. Det er arkitektkunst det der. Jeg vil have et ordentligt hus. Jamen så bygge det ved siden af. Dum, kan pæt. Nej, mit ordentlige hus skal være herude. Nu løber jeg til at få jord. Pas på creeper, vi har creeper. Au for helvede. Jeg har armor på. Nå, så bor jeg bare i det her hus. Nej. Ja, så er det sådan et fælles hus. Det er vores home base. Det er her, vi kom. Det her, ja, det her. Har du taget alle vores... Nej, vi har brugt alle vores stige. Der ligger masser af mad i en af furnacesene. Jeg kan lige lægge det ind i kisten. Okay. Ja. Skal jeg skaffe noget mad på et tidspunkt? Jeg har rigeligt. Skal jeg gå ud og lave en jordmine? Det må du gerne. Det må du meget gerne. Jeg håber kraften ikke, der kommer. Der kommer mobs. Skal vi lave det til dag? Nej, ikke nu. Det er sjovt, når det er, man ikke gør det. Der kommer sådan en lyd, der skal lade snige der, mand. Dø for hende. Det er der skal næste der, mand. Du skal ikke skyde på folk, mand. Hvad er det sindssygt? Du, det ramte den der vanvittig knægt. Det må jeg kan ikke, jeg kan ikke. Jeg når ikke bygge noget herude, så kommer bare creeper og alt. Psykofor. Du kunne lave vores mine om, så det var sådan en gang, der gik over mod bjergene. Kunne du ikke? Ja, eller også kan jeg bekæmpe mobs til det bliver dag. Det kunne du også. Jeg tænkte bare, hvis vi byggede vores mine op, eller gravede vores mine lige ud igennem alt det der jord, så ville vi både få jord, og vi ville få sådan et sted, hvor vi kunne lave vores minetrack. OP Gaming? Ja, han er ikke at skade mig. Derovre, der er bjergene. Kan du se dem? De ligger ret tæt på, vil jeg godt lide lov at sige. Men så gør jeg lige noget. Jeg har heldigvis lavet en diamantskål. Nej, du har ikke. Jo, jeg har. Hvad sker der lige på min computer nu? Jeg graver mig den vej. Så kom det hele. Du kunne bare klikke på noget. Så må du komme herned og få jord en gang imellem. Okay. Du, nej, vent. Ja, den vej. Og så når du kommer sådan cirka 2000 blok hen, så skal du grave til venstre. Au. Okay. 1000 blok hen og så til venstre. Ja, så gør jeg da bare det. Bare lave den 3x3. Lol. Lav den bare 2x2. Okay, 2x2 er fint. Så vil jeg altid udvide den senere. Jeg har fået min pet spider. Det er dejligt skønt. Ej, jeg er ikke gamer, men min kæreste som sidder og giver mig is. Det ved jeg godt. Og det er hende, der er syg. Ja, du er syg, skat. Du er syg ud. Det er det. Det ja, det er sygt for dig. Ja, 1000 blocks, sagde du. Ej, mange blocks, sagde jeg. Du skal i hvert fald meget, meget, meget længere. 3 gange så langt, 4 gange så langt mindst. Ja.
Jamen jeg dækker det bare til. Gamer finder aldrig ud af, at der har været vand her. Nej, nej, jeg løber slet ikke overhovedet på dig, men du ved det. Ingen skid, du gør. Men jeg tror, jeg skal lade den være i samme level, eller skal jeg begynde at grave op af, fordi terrænet går lige en tand op nu. Du må godt bare grave op af. Fordi jeg gider ikke til at grave af. Grave ren sten. Nej, det skal være rent jord. Meget græs har du? Eller jord, undskyld. Det er lidt over 2 stacks. Okay. Jeg skal bruge dem. Jeg kommer ned efter dem. Lol. Hvad er lol? Skal vi så grave op igennem loftet? Lol. Der var noget træ, det skal ikke bruge. Gravel, det er så pænt med den her. Der er sådan en lille lag jord der. Den her hule, den kommer gang, det kommer altså til at gå både op og ned. Det gør ikke noget. Eller gør det. Und, hvor meget gør vi? Fucking creeper. Diggi diggi hul. I am a Swiss guy and I'm digging hole. No. Jeg kommer ned. Skal jeg? Det er ikke så meget is, det kan jeg ikke holde til. Fili! Hvor løb du? Oh. Må jeg få nogle blokke? Ja. Er en, der er blevet griefet? Hvem? Ja. Jeg ved ikke, heller tage lige de her ting, jeg har ikke plads. Det er det lort, der. Og jeg graver videre. Vil du have 2 skovle? Hvis det er diamantskov, vil jeg gerne have dem. Ja, sko. Er det jern? Ja. Ej, så ligger jeg lige om det der lort der. Bare hvis du skulle slippe ud. Brug den op. Ja. Det er meget betænkt som netter gamer. Skal jeg løbe forud, og så skal jeg grave et hul ned der, til der hvor det er, du skal stoppe? Ja. Jeg regner med, at du ville sige nej, det behøver du ikke. Men det går nok også. Jamen, det er det, der gerne. I am a dwarf, and I'm digging a hole. Digging a hole. Kæft, det er en fed texturepack, den her. Gik op. Det er den her også. Men jeg skal lige gøre det her væk. Der er du bad. Ups. Ja. Der er lige et par steder, jeg røg igennem. Farvel. Farvel. Okay, det fortsætter meget sådan lige ud. Ja. Og der kører. Du skal tæmpe alt det. Hvornår er du ved enden, gamer? Jeg løber stadig. Oh my god. Hvad skal vi bande ham der, Daniel Lim af? Vi ved ikke, hvad han, om han har gjort det. Sådan cirka her. Nu graver jeg mig bare lige lidt ned. Og lidt rundt, for jeg ved ikke, om jeg har ramt det rigtigt, og jeg mangler en skov. Nej, der er jo lige gået til mig. Jeg kan ikke have flere jordblok på mig nu. Jeg synes, du har givet mig alt det der lort. Her. Kan jeg ikke tage alt det her lort med? Jeg har ikke plads. Jo, jo. Masser af plads, giver. Jeg skal kun bruge jord. Arh, pis. Ej, jeg vil ikke have det der. Lol, det tipper der bare væk. Ja, jeg skal ikke have noget.
vil jeg ikke blæse nok i. Jeg kan godt lide, der bare står Thomas 300 et eller andet, og så står der den 300 et eller andet, og så står der Agilen 123, og så står der Nick og Kurt oppe i toppen. Nick, er du lige hoppet af serveren? Nej. Hvorfor er der så sådan en kryds ved din forbindelse på serveren? Det er måske... Nej, det ved jeg ikke. Crasher du? Nej. Det tror jeg ikke. Jeg har fundet mad! Hvad? Nå, du har fundet ko. Jo, slap af. Du har fundet koen, kan jeg se. Jeg havde fundet. De er pænt væk med. Men pas på med at dræbe dem, fordi det kan godt være, at vi skal bruge dem til en farm. Nu laver vi jo rigeligt med plads. Kan du godt høre, hvad han siger, Skøn? Okay. Camilla, du må stoppe ham, når han prøver at dræbe dyrene. Undskyld. Hun hedder ikke Camilla, hun hedder en anonym menneske. En dejlig kæreste, Camilla. Den skriver til mig. Han skrev L. I'm writer.